hvor der ikke er affald på jorden. Det er der, hvor folk lige kan smide papir over det hele. Forureningen alle mulige steder. En rar by er, hvor de fleste folk er rare. Flinke personer og gode naboer. At den er ren. Der er plads til forskellighed. Alle har det godt sammen. Der må gerne være pænt. Meget for de unge, men tør at gå om aftenen. Ikke er alt for meget kriminalitet. Kan vi nå i Larsen? Man kan stole på folk. Lige så den rappen. Ikke bare må smide skrald på naturen. Så kan dyrene spise det, så dør de. Lad være med at smide det på gaden. Og hellere smide det ud i skraldespanden på jorden. De skal smide det til genbrug. Samle flaskerne op, der er pand på dem, i stedet for at smide dem ud. Smide i skraldespanden. Sæt nogle flere skraldespande. Ja, man skal smide affaldet i skraldespanden. Det er klart.